Så, vil du prøve igen? Stærk. Ja, der skal du trykke. Så på Megans tallerken. Hvis du er rigtig fræk, så gør du det op i... Op i hvad? Op i mad. Det kan du ikke. Nej. Til vi. Ja, tryk til. Den er Skal man også hjælpe dig? Den er så dum. Spis. En bolle. Du var så sulten. Wow, det var en stor en! Nøj. Ui! Jeg tænker aldrig gå og stå og pisse flødeskum og sådan noget der. Men det Ej, det smager bedre. Det du pisker. Er du klar, Dylan? Hvad? Ej, jeg køber aldrig det der. Så puster han. Hvad koster sådan en? koster 15 kroner. 15. Åh, 3 kærester! Hallo? Og du har den med i et halvt år. 15 år. Og 3 kærester. Og aldrig kysset. Og aldrig kysset. Aha. Jeg griner. Ja. Nå, hvem går du og kysser? Den Hvordan kan det være, at hver gang vi er samlet her, så skal I altid høre om mit privatliv? Ja, det lyder godt. Privatliv. Det er fordi, den er så vigtig, og den er spændende for vi andre. Vi har ikke hørt noget. Snak om dit privatliv. Hvad går du og laver? Jeg går bag. Ja, hun Hvad laver går du, jo Anton? og passer børnebørn op. Og... Ja, du har ret, det er ikke så interessant. Nej, hvad? Så kommer Dylan fra skolen, skal han en masse Så lave spise og koden. sådan. Er lille størring, den ikke? Ja, Den er blæst. det her. Det tager vi bare en flame. Ja. Sådan. Så skal vi have en. Så skal vi Den ser lækker ud.